YouTube. Hej YouTube. Ja, lol. Nå. Oh my god, der er mørkt. Du gør det ikke. Nej, der bor nogen derinde. Nej, det er en have, Katrine. Nej. Nå, Katrine vil derind. Det er ikke Katrine forresten. Nej. Katrine, der bor nogen derinde for satan. Nå, ja. Vi er nye på YouTube. Ja, sådan. Vi har så video og sådan noget. Sådan, nye til at blogge og sådan noget. Ja. Så vi vil lige sige hej. Jeg har lyst til at kravle op i det der træ. Ja. That's a pretty amazing tree. Jeg gør det ikke. Nå, ja. Katrine, hvor gammel er du? Jeg er 12. Så, ja. Og jeg er 13. Vi er sådan lidt små. Du må overhovedet se mig. Ja, vi er ude og gå en tur. Vil du ikke først 14 næste år? Ja, jo, jeg er næsten lige blevet 13. Her. Den 2. juni 1999. Nå. Ja. Nå. Vi passer min bedstfars hund. Ja, Katrine kom lige med mig. Vi er veninder. Ja. Vi har sommerferie. Se det danske sommervejr. Skønt, skønt. Det ser sådan lidt gråt ud. Vand og sådan noget. Oh my god, klokken er snart ude. Awesome. Ja. Ja, vi er ude og gå med Kingo. Den er ved at være ret træt, tror jeg. Eller også bare fordi det ikke er mig, der går med den. Ja. Ja. Vi vil lige sige hej, YouTube. Det har jeg jo sagt. Og så vil vi bare lige præsentere os selv. Katrine og mig, Emilie. Det har jeg ikke sagt. Oh my god, nu kommer der en bil. Og nu er bilen væk igen. Se, jeg har gummistøvler på, fordi det er en lortevejr. Og vi er nødt til at overtage, så så tilbage igen. Ja. Oh my god, look at the vand. Skal vi gå helt meget ned til Fatum? Kan vi også. Og så gå ned på lærkladsen, så hvis Josefine så kommer derned. Ja. Så kan vi lige holde en pause på den. Ja. Ja, Josefine, det er hendes bedste veninde. Ja, det er fordi Josefine, hun er awesome. Ja. En af hendes bedste veninder, siger hun så. Majsmark, yay! De er bare ikke store endnu. Jeg kan ikke lide majs. Ja. Igen, vi vil bare sige hej, og vi vil lige at forklare, at ja, nu begynder vi så at lave vlogs, fordi at vi synes, det er sådan ret awesome og sådan at sidde og se videoer og sådan noget. Så ja. Og nu vil vi gå videre. Ja. Nu vil vi gå videre. Og så vil vi måske lave en til video. Hvis vi keder os. Vi laver en til med Josefine. Ja, vi får Jose til at være med i en video. Nå, ja. Peace out. Farvel. Hej. Farvel YouTube. Farvel.